tirsdag den 15. august 2017. Øster Vede på Vedermark. Det er Carl, der kører bort fra. Vandindholdet er 16%. Så lige overkanten, hvis man bliver lavere senere på det. Vi mangler 4 hektar på den her mark. Jeg håber, at vi kan blive færdige, inden det bliver regnvejr. Ja, ja. Hvad? Hold som vejr. 6 i aften. Jeg håber, at vi kan blive færdige. Carl har det første liste af det ikke ud. Problemer, selvom det er første gang. Hvor har siddet på traktor før. Vi har vel rundt her. Thank you.